Hej og velkommen til den her video, og velkommen til det her lidt særlige afsnit i dag på World Careers TV. I dag skal vi nemlig tale om noget helt aktuelt. Vi skal nemlig tale om pirater. Det er nemlig sådan, at man for nyligt i Folketinget besluttede, at man vil sende en dansk fregat ned til Guinea-bugten for at bekæmpe pirater i området. I det her afsnit vil vi derfor dykke ned i, hvorfor Danmark er interesseret i at bekæmpe pirater, og så skal vi kigge på, hvem de her pirater i virkeligheden er. Når man hører ordet pirat, så tænker man måske på de her legetøjsfigurer eller de her sørøvere, der løber rundt i forlystelsesparker. Og det bygger også på historier, som pirater så ud i gamle dage. Men i dag, der ser pirater altså lidt anderledes ud. Men der er altså forbundet en hel del mere alvor ved de pirater, man ser i dag. Bare for et par år siden, så stjal de olie og værdifuld last direkte fra skibene. Men i dag, der kidnapper de besætning og forlanger en stor løsesum af rederierne. Og det udgør en stor risiko for de folk, der arbejder på skibene og har deres hverdag til søs. Danmark er jo verdens femte største skibsfartsnation, så vi føler et stort ansvar for, at vi kan sørge for, at de her folk til søs kan gå på arbejde sikkert og i tryghed. Så grunden til, at vi gerne vil sende en fregat til Guinea-bugten, det er fordi, at Guinea-bugten er et knudepunkt for skibshandel. Bare når vi alene taler danskopererede skibe, så sejler der ca. 40 danskopererede skibe igennem Guinea-bugten hver dag. På trods af det her, så er Guinea-bugten altså det farligste farvand i hele verden. Og det er altså fordi, at 95% af alle de kidnapninger, der sker af søfolk på verdensplan, de sker i Guinea-bugten. Danske rederier har derfor stor interesse i at sørge for, at det er sikkert og trygt for alle, der sejler igennem Guinea-bugten. Den danske fregat skal sendes ned til Guinea-bugten i november 2021 til marts 2022. Og det er altså fordi, at det er uden for regnsæsonen i Afrika. Og det er altså her, der er allermest aktivitet af pirateri. Og for at finde ud af, hvad Danmark gør for at bekæmpe pirateri, så har vi sendt Marie ud for at tale med Risk Intelligence. Vi stiller om til Marie. Jamen, jeg er kommet herud til Risk Intelligence for at have fået fat i dig, Hans. Og vil du ikke fortælle, hvordan det er, I arbejder med pirateri herude? Jo, det vil jeg meget gerne. Vi arbejder med pirateri i den forstand, at vi laver trusels- og risikovurderinger. Og det handler lidt om at finde ud af, hvad er det, piraterne gør? Hvordan gør de det? Hvornår gør de det? Og den slags. Og det er for, at rederibranchen kan få den bedste information om de trusler, der er rundt omkring på verdenshavene. Så hvilken forskel gør I ligesom kampen mod pirateri? Jamen, det vi leverer blandt andet, det er et webbaseret system, som de har både på kontorerne rundt omkring i rederier i hele verden og ude på skibene i mange tilfælde. Og det gør så, at de kan både se, når de skal planlægge en rejse, så kan de se, hvor er truslerne henne, hvordan kan vi bedst mitigere det, det vil altså sige, gøre nogle forskellige ting for at reducere risikoen derude. Og desuden så er det også, mens de sejler dernede, så kan de følge angrebene, det der sker rundt omkring dem, sådan så de kan holde sig på afstand til dem eller ændre deres planer. Ja, for hvad kunne det være for nogle ting, man ligesom kan gøre? Nu siger du, nu bliver de opmærksom på. Hvor er det, de kan gøre noget for at være i større sikkerhed? Hvad kunne det for eksempel være? Ja, altså i første omgang, der er det jo, viden om, hvad der foregår. Overvågenhed, og det er jo det, vi opdaterer vores ting. Det opdaterer vi 24/7/365. Har jeg folk enten i Singapore, i Europa eller i Nordamerika, der sidder og opdaterer vores systemer. Og så kan man følge med der. Det andet, man skal gøre, det er selvfølgelig, at man skal have procedurer for, hvordan man beskytter skibene. Det kan både være fysisk sikkerhed, det kan være vagter, det kan være pigtråd, og alle de her forskellige ting, man nu kan gøre for at sikre skibene. Men det kan også være procedurer for, hvad man gør, når der sker noget eller inden. Sådan så at folk er bedst muligt sikret. Nu har Danmark jo besluttet at sende en fregat ned til Guinea-bugten, hvor at der er rigtig meget af det her pirateri, der foregår. Og hvad er jeres holdning til det, at man vælger ligesom at stille ressourcer til rådighed på den måde? Jamen, det er en god idé. Det er det. Det er klart, at man skal ikke se en dansk fregat, der kommer til Guinea-bugten, som løsningen på pirateri i Guinea-bugten. Slet ikke. Men det er et stærkt signal på den ene side, til rederierne og ikke mindst til besætningerne, så de kan se, at der faktisk bliver gjort noget ved det. Den kommer der ned med en helikopter, som kan nå rigtig langt på rigtig kort tid. Og Guinea-bugten er ikke sådan et stort, kæmpestort område, som for eksempel området for Somalia var, hvor der var meget pirateri for de her 10 år siden. Så derfor kan man nå rigtig langt med de her helikopter. Derudover er det et signal til de lokale regeringer om, at Danmark er der. Og man vil kunne gøre en effekt. Man kan også hjælpe skibe, som bliver angrebet dernede. Så vi synes alt i alt, det er en rigtig god idé. Man skal selvfølgelig passe på, at det ikke er noget, der kommer til at køre i mange år, fordi det netop ikke er løsningen på det. Man skal arbejde på forskellige niveauer også. Det politiske, økonomiske osv. Så hvad er løsningen?
Jamen, løsningen den er meget langsigtet, fordi det kræver, at man arbejder i blandt andet Nigeria, lokalt med den nigerianske regering, om at skabe bedre muligheder, sådan så at den her kriminalitet den ikke har den grobund og den vækst, som det har. Man kan ikke løse det med krigsskibe eller med, for den sags skyld, med fly og helikopter. Der skal simpelthen nogle andre ting til. Det er løsningen, men man kan behandle symptomerne, hvis vi nu bruger det her lægesprog, med at have skibe og hvad hedder det, overvågningsfly og hvad man ellers skulle have dernede. Som dansk sømand eller søkvinde, vil du så mene, at man kan gå tryg på arbejde? Ja. Altså generelt så har de danske rederier en ret høj standard, det har faktisk stort set alle vores kunder, men for at sikre og dels forberede rejsen og dels gennemføre den. Og de har også relativt stabile systemer til, hvad der skal ske, hvis der sker noget. Mm. Altså sørge for, at man har hvad hedder, aftaler på plads, sådan, så man kan hjælpe, hvis der nu skulle ske det værste scenarie. Så vil sige, som dansk sømand, som sejler i et dansk rederi, så er man faktisk ret godt stillet i forhold til, hvad man er i nogle andre lande, uden at jeg vil nævne nogen. Ja, god idé. Tusind tak for det, Hans. Velkommen. Vi hopper tilbage til studiet. En fregat, det er søværnets største skib. Og dem har vi altså 5 af i Danmark. Og de her fregatter, de er altså pakket med missiler og kanoner, og har endda også en landingsplatform til helikoptere. Man kan lidt se den her fregat som en form for politibil, der skal ned og eskortere andre skibe og ned og patruljere rundt for at skræmme pirater væk. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide, hvad I så, er I meget velkomne til at skrive en kommentar nede i kommentarfeltet, og så ses vi bare næste gang. Hej med jer.